Hej alle sammen. Glem alt om at stege bøffer på den kedelige måde. Prøv den spændende danske metode bøf på sten og løft dit middagsspil til nye højder. Forestil dig en saftig bøf, der syder på en brandvarm sten lige ved dit bord. Denne danske delikatesse bøf på sten er en kulinarisk oplevelse uden lige. Det er ikke bare et måltid, det er en begivenhed. Først skal du bruge et godt stykke oksekød, tænk på ribeye eller mørbrad. Krydre det med olie, salt og peber. Nu sker magien med en særlig sten. Forvarm den i ovnen eller på grillen ved omkring 295 grader i cirka en time. Når stenen er varm og klar, så placer den på en varmebestandig overflade. Læg din krydrede bøf ovenpå og lyt til den syden. Steg bøffen til den er, som du kan lide den. Vend den med en grilltang og nyd duften. Server den med frisk salat, sprøde kartofler og din yndlingssauce. Så næste gang du er i Danmark, eller bare føler dig eventyrlysten derhjemme, så prøv bøf på sten. Du vil ikke fortryde det. Breaktum 2.5. Bon appetit og god fornøjelse med madlavning.